alle sammen. Vi har lavet en blog, og mit navn er Monika. Jeg hedder Stine. Jeg hedder Lasse. Jeg hedder Karoline. Og vi er alle sammen 14 år gamle og går i 7. eller 8. klasse. Og vi kommer fra en lille by, der hedder Lemvig. Og Lemvig ligger i udkants Danmark, som er det vestlige Danmark. Og det har fået tilnavnet den rådne banan. Fordi at på et tidspunkt der snakkede man rigtig meget om udkants Danmark. Og så blev P3 rigtig træt af at høre på udtrykket udkants Danmark. Så derfor så holdt de en afstemning om, hvad det så skulle hedde. Og så endte de med at beslutte sig for, at det skulle hedde den rådne banan, fordi at der kan ligge en banan ned over Vestjylland og ned over Lolland og Falster. Ja, og det område, som den rådne banan den dækker, det er over en masse småbyer. Og så er der lige Esbjerg som en stor by. Ja, og grunden til, at vi har lavet den her blog, det er, fordi vi vil gerne vise jer nogle af de værdier, vi har herude vestpå. Og vil gerne fortælle, hvorfor vi synes, det er så fedt herude. Og hvorfor at det er så godt, og hvorfor vi synes, I skal flytte over. Ja, der er rigtig mange fordomme ved at bo herude. Specielt fra folk, som bor længere østpå. Som synes, at udkants Danmark er et rigtig nederen sted at bo. Eller synes, at der er ingen udvikling herovre, at vi begynder at gå baglands i udvikling. Og det mener vi, at vi til en vis grad kan modbevise. Og det har vi via internettet valgt at bruge. Ja, vi har valgt at bruge internettet til at komme ud med vores tanker og prøve at modbevise, at det altså er okay at bo herude. Ja, og så er det også et rigtig godt sted for børnefamilier at vokse op, fordi at man kan løbe rundt udenfor, og der er masser af plads til at lege og spille fodbold, og hvad man nu lige vil, cykle en tur, uden de voksne skal. Det gør i hvert fald, tror, der ikke er så mange muligheder over. Men nu vil vi rundt og se, om vi kan finde nogle muligheder, så I kan blive fascineret af Vestjylland. Ja. Se meget mere i vores næste indlæg, og så ses vi bare. Hej! Hej hej.